Ja. Skal vi så ikke tage sådan et eller andet grimt frygtkast? Så filmer vi også ind på ham. Ja, Ole. Det er ham der. Vi er udsendt fra TV Syd. De kommer i dag til Almanskole. De har bygget en hel skyttegrav, et helt inde i deres fælleshus, og alle børn var sminket op og lavet gevær. Ja. De var også i går over på Alsjøen, angående broen til Fyn. Var der møde i år. Den der bro, de snakker om, de skal have bygget. Bliver det aktuelt? De satser på den første spadestik i 2020. Fra Norborg til... Nej, ud fra Fynshav, og så over til Bøjden. Jeg tror det ville være... Op Norborg. Nej, ud fra... Det var færgen sejler fra Fynshav, og så over til Bøjden. Og så satser de på, om det tager en 4-5 år til den er klar. Så i 2025. Så skal man købe noget i Fynshav. Jamen det vil være godt. Ja, det vil være rigtig godt. Vi står og styrer ham, ikke også med... Hej, hvis han skal rykke sig. Jeg filmede med, at vi stod og snakkede. Nej, mine venner. Det er godt, så har vi også ro på sættet, Ole. Hvad? Ro på sættet. Hvem har klappet? Dag. Jeg hedder Claus Jacobsen, jeg er bibliotekar. Jeg kører rundt på den her 1864 bus sammen med mine bibliotekskammerater. Og den har vi fået udsmykket i anledning af mindeåret for 150-året for slaget. Vi har 1864 logo, som folk vil dreje sig om. Og så har vi fået trykt sådan nogle fine soldaterportrætter, så man kunne se, hvordan de så ud den her gang. Dem lægger folk ikke mærke til, men der er en lille detalje. Hvis man rigtig vil vide, om det egentlig er det rigtige portræt, så kan man gå hen og se. Der står et bemærkning om det. Det var man i hvert fald ved forskellige folk fra det tidspunkt. For eksempel ved vi om ham her. Det er en FWW Petersen. Han var med som premierløjtnant. Han blev korporal under den første slesvigske krig. Og så havde han faktisk efterfølgende en karriere som landinspektør, indtil han stod i 1920. Der er også ham her. Han er mest interessant, fordi han har næsten det originale setup. De fleste af dem har fået taget billeder, det var selvfølgelig officer. Han har kun oversergeant, og han har det udstyr på næsten, som de fleste menige soldater havde, med oppakning her om bagpå. Han har svært, havde de fleste ikke. Han havde en kommanderstok, men ellers ser han ud som en almindelig soldat. Det er også derfor, jeg har taget ham her. Jeg ved ham her. Han er ligesom vores landsoldat. Ja, skal vi gå ind i bussen? Klip. Den er faktisk mere spændende indeni. Nej. Ja, så må I godt klippe jo, ligesom. Ja, det ser rigtig godt ud. Han er også dække på de kort her. Den brydlige størrelse, det er bare sådan her. Opfotograferet for den der. Kort og godt. Kort og godt, om de er kort. Okay, vi skal have en klapper. Og du er i gang. I står der. Se, herinde har vi monteret forskellige gamle kort. Det her kort, det er en opskalering af generalstabens kort over dybelstillingen. I kan se derhen. Der er skanserne, og det her, de er de her løbegrave, som preusserne har bygget op mod skanserne, før de står. Og på den anden side her, det er så efter at Dybbøl er faldet, så er det her et kort, der viser invasionen af Als, hvor de kommer over her og fortsætter den her vej nedad. De er så forstået op i 10 gange den oprindelige størrelse, så man rigtig kan få alle detaljer med. Og de er fra ca. 1890.